at have magten, det, det tror jeg ikke, jeg spekulerer, spekulerer så meget over i hverdagen. Jeg tror ikke, det er på den måde, det gør mig noget som helst lykkelig lykkeligere menneske, eller omvendt, tror jeg det kan være ulykkeligere, hvis jeg ikke havde nogen, nogen magt. Det er blevet en del af det, og nogle gange kan det selvfølgelig være fint, men altså, det er jeg vel nok sige størst stille gange, at jeg måske helst har været ugen, så jeg sagde, de der beslutninger, for det er ikke alle altså, beslutninger, der er lige populære, og alle ting, man skal fortælle rytterne, der, der er lige lige sjovt, men øh, jeg vil sige, at hvis man har, nu, har man nu sagt ja til at have magten, så må man også prøve at, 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 at gøre det efter øh, bedst mulige evne. Og hvad med magt i cykelsport generelt? Hvad er det for et magtspil, der er i cykelsporten? Ja, det er mere, altså, magtspillet inden for cykelsporten, den form for magten, den mere politiske magt, den prøver at holde mig udenfor. For, for som gamle murer, der, har der, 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 har det faktisk bedst, når man føler sig i forbund. Og øh, så alt det der mudderkastning, der er i cykelsporten, det tror jeg ikke gavner nogen. Øh, så kan vi diskutere mange af de problemer, der er med eller uden radio, men det er ikke noget, som jeg tænker mig om at, at stå og råbe i medierne og så videre. Der tror man, det, det, er, det er nemmere, at der, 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 er nogen, der sidder på den her magt, og så er nogen af dem, der bestemmer, at man faktisk retter sig efter dem. Man behøver ikke noget altid nødvendigvis øh, være helt tilfreds med, hvad de siger, men der har det, øh, ligesom rolleforstillingen på et cykelhold, jeg har også prøvet at være øh, 4. og 5. sportsdirektør, <går> hvor jeg måske ikke havde så meget at sige, og øh, der, der, der synes jeg faktisk det er nemmest for alle parter, at når nogen der tager en beslutning, så retter man sig efter den. Øh, så en god chef eller magthaverne, de kan så sige bagefter, at det var en fejl. Det gik ikke som planlagt, det her. Vi tog en beslutning, den var forkert, men øh, vi prøver igen næste gang. Og det, det er en del af det, synes jeg. Så jeg vil sige, at tilpasse mig efter andre, det, det har det også glimrende øh, ved. Netop, at, at hvis andre tager beslutningen, det vigtigste er dog, at de bare tager den. Også selvom det er i dine øjne en forkert beslutning? Absolut. Øh, på den måde at jeg er jeg udmærket godt klar over, at alle mine beslutninger er, er heller ikke altid rigtige, så hvis vil sige, at tager en beslutning og gøre det med overbevisning i stemmen, så, så bare jeg selvfølgelig op. Bliver du bekræftet i, at, at dine beslutninger er, er rigtige? Ja, det gør på den måde, at øh, vores beslutning undervejs, nu har været det mest mine sylohold, fem år i træk. Så når jeg ser langt størstedelen af vores rytter, de forlader vores hold, og de får minimum fordoblet deres løn, og mange tre eller fire doblede deres løn, så ved at vi at struffe de rigtige beslutninger. Vi sørger til for at forklare rytterne, at vores beslutninger det er ikke nødvendigvis for at skade dem. Det er meget, meget sjældent, at vi faktisk gør noget for at genere dem eller skade dem. Det er faktisk kun for at hjælpe dem, når vi siger nogle ting, de skal eller de ikke skal. Men på bunden, når de skifter hold, når de har forladt vores hold, så de fleste, de har kunnet fordoble deres lønninger året efter som eksempel er, nu vi lukker, så alle er stedet i løn til et nyt hold, så det viser dog, at vi har gjort noget rigtigt. Og øh, jeg tror, at rytterne det har det ligesom øh, lidt som børn igen. Lige når vi siger det, kan det godt virke forkert. Altså ligesom børn har det med deres forældre, ligesom man har det med sine forældre. Man har nok været meget, meget uenig med dem langt stykke hen ad vejen som teenager. Så går det nogle år, måske til 15 år, så tænker man, at de har sgu alligevel måske var de slet ikke så dumme end det, og sådan tror jeg også, rytterne har det. Når der går et, et stykke tid, så tror jeg, at de kommer tilbage, og siger de, ah, dengang I sagde sådan og sådan, det, det, der var vi så altså sure på, ja, men, men de havde sgu ret, og, og vi ved jo gerne, at nu vi har ret.